Hej! Hej! Hvad? Åh, oh, Lexis! Nej! Sofie står og regner ting ud i spar. Det ser sådan en låst søm. Så har vi lige været i spar sammen med Mathilde og Sofie. Nej, jeg skal vise den her sang. Prøv lige at vise, hvor meget vi har købt, Sofie. I skal lige høre noget sjovt, ikke også? Wow! Wow! Vi har købt slik til Naja. Og så... Hej. Vi har købt slik til... Sgu da, Asta. Vi har købt slik til Asta, og nu skal jeg ind med det. Asta? Hun er her ikke. Lige nu befinder jeg mig simpelthen på vores gang, og Sofie hun står og ringer til en eller anden. Hun står og ringer til drengene. Og herover i køkkenet har vi så... herover i køkkenet har vi så Tilde, som er ved at lave popcorn og æde. Hvor lang tid har du givet den? 3 minutter. Jeg skal tisse lige nu. Og vi skal ned og se en gyserfilm. Vi skal ned og se The Uninvited, den man kender ikke godt. Det er min første. Det er Tilles første gyserfilm. Og det bliver mega fedt. Men ja, det er sådan det, vi skal gøre nu. Sådan. Jo, altså, hvis du spørger mig, så er det bare et. Det tager en smag show. Sofie, hvad er det, vi skal? Tag bare vores popcorn. Tilde, hvad er det, vi skal lige nu? Tilde! Nej! Du hedder Sofie. Sofie. Hvad er det, vi skal? Vi skal se. My little pony. Nå, okay. Ej, undskyld. Det er Prinsen og Barbie. Vi skal se, at der er en invite, men okay. Mathilde, hvad er det, vi skal? Vi skal ned og se en gyser. Og hva? Ikke My Little Pony, som du nu lader. Hvad laver du nu? Jeg er tyk. Skal du have nogen med? Ja. Hvor mange? En. Eller hvad? Hvem er det? Er det ikke din? Det er vores. Jamen, så tager vi bare til alle med eller sådan noget. Ej, vi tager ikke alle med, så er vi bare alt for tyk. Smil! Hey. Og så her, ikke? Kig du ind? Nej, og så her, ikke? Der har vi sådan alle de andres opvasker, som vi ikke gider at tage. Det, det er mit, faktisk. Der har vi også lige Sofies opvask, sådan de der. Hvor? Nej, vil du med? Ja. Yeah. Ja. Jeg skal bare lige have min pind. Okay. Hallo alle sammen, velkommen til den time af i dag. I dag der skal vi simpelthen se Ørne i vej, det er faktisk en meget god gyserfilm. Så vi glæder os. Hvordan sender man det?
Det er Apple. Der er sådan en der DVD-boks derovre. Jeg ved ikke, hvordan vi har prøvet at gøre en spørg kryds eller noget. Hvor kæft, det her er virkelig dårligt. Ja! Så var...